cykel, og det er helt omkring. Så min politik i stedet jo bare kiggede mod syd. Ja, så, men det bliver desværre ikke noget tvivl. Det er aflyst. Ja, de lukker tvivl lukker på en 23. Så, og de er ikke engang, altså, der mangler stadigvæk 10 lastbiler, sådan noget. Og de er ikke engang kommet til Padborg endnu, og de tager kun én bil ned ad gangen, fordi at, der er kun én ned ad at gøre det. Så det tager evigt, ja. Ja, der går mange timer nu. Det skal også lige over, og det tager også på timer. Ja, det er det. Så. Ja, det var bare det, jeg ville sige. Så, vi snakker. Guys, they want to get through. Move. Guy on the camera. Wait. Hi guys, cars want to get through. Can you please move? Please. No, no, no. Lady. No. Oh, can I help you get